det Jakob fra DR1. Ja, hej. Jo, selvfølgelig. Du er her i morgen? I morgen? Ja, det tror jeg godt, du er klar. Ja, selvfølgelig vil vi det. Jo. Og ingen film. Vi må ikke filme. Nej, okay. Nej, selvfølgelig ikke. Nej, okay. Okay, super. Ja, kom, så ses vi i morgen. Jo. Hej. Ja, du kender godt hende der Christiane Flemmingsen, ikke? Jo, selvfølgelig. Jo, hun ringede lige. Eller hendes agent ringede lige. Og så sagde hun, at hun gerne ville herhen på DR1 og snakke med os i morgen. Er det rigtigt? Ja, men hun vil ikke filme, fordi du kender hendes personligt. Hun er sådan lidt bedre end andre, hun skal ikke filme sådan noget. Men jeg tænker vi laver skjult kamera. Dig for at lave en dokumentar om dokumentaren. Ja. Og du har taget en Ph.D. på det emne. Ja, det kan man vist roligt sige. Ja, det er jo dig, der er eksperten, så hvordan skal vi gribe det her an? Altså, jeg tænker, vi starter med at forklare, hvad en dokumentar egentlig er. Den første rigtige dokumentar blev indspillet i 1922, og når der skal produceres en dokumentar, er det vigtigste at det er en gengivelse, eller nærmere en formidlet version af virkeligheden. Og naturligvis ligger der en længere proces bag selve dokumentaren, men indholdet er altså faktabaseret. Og dokumentar bruges ofte, når der snakkes journalistik. Ja. Så jeg tænkte, at jeg kunne forklare lidt om de forskellige typer af dokumentarer, eftersom jeg jo har en forstand på det. Ja. Jamen så lad os snakke om dokumentarens fortællerform. Ja, lad os starte med den oftest anvendte, også kaldet den traditionelle, hvor tredjepersons fremstilling er den mest anvendte journalistiske form. Og her der benytter man den alvidende fortæller, som forsøger at fremvise et budskab om virkeligheden. Og den form bruges ofte i nyhederne, da den både dækker over f.eks. interviews, arkivmaterialer og grafik. The buckled, warped edges of these colliding segments of the Earth's crust sustain a stunning array of creatures, kilometers deep. Every volcano we went to was something different, a different community, a different set of chemistry, a different set of conditions, a different behavior in the volcanoes, and new animals and new communities everywhere. Dette er et fremragende eksempel på tredjepersons fremstilling, da man også kalder tredjepersons fremstilling for The Voice of God. Den, der fører stemmen, ses ikke i billedet. Det stemmen siger er ikke almindelig talesprog, men er på forhånd skrevet og gennemredigeret manuskript, der læses op af en professionel. So what's next? Det lyder jo meget fornuftigt, og et fremragende eksempel også. Vi har også andre fortællerformer, blandt andet den objektive fortæller. Kan du fortælle os lidt om det? Her prøver dokumentaristen at gemme sig helt væk og lade seeren selv tænke og skaber sine egne holdninger til emnet. Tilrettelæggeren gemmer sig ligesom som en flue på væggen, og derfor bliver denne genre også nødt til at have nogle andre filmiske virkemidler, som f.eks. billedskæring, billedstil, farver. Men da der ikke er en fortæller, så er det vigtigt, at scenerne står for sig selv. Det er jo fint beskrevet, Christiane, men må der gerne være musik i den observerende fortæller? Altså, ikke den korrekte objektive dokumentar, men der er lånt virkemidler fra tredjepersons fortælleren, som vi ser i det her eksempel. Men
Hold kæft, det er et dumt spørgsmål. Jeg bliver nødt til at holde en pause. Vil du få styr på lortet til at komme tilbage? Hvor fanden blev hun af? Jeg ved det sgu ikke rigtigt. Altså, jeg synes, det var et relevant spørgsmål. Det var super... Er du klar igen, Christiane? Jo tak. Nu mangler vi kun at snakke om den interaktive fortællerform. Vil du beskrive den? Ja, altså den interaktive fortællerform. For at snakke lidt teori om denne fortællerform i modsætning til den observerende, vil jeg prøve tilrettelæggeren at tydeliggøre, der er en, der står bag ved det, og altså der kan for eksempel være en vært, og derfor vil arbejdsprocessen nemlig også tydeliggjort, og tilrettelæggeren kan derfor gå ind direkte og være en aktiv del af fremstillingen, blandt andet ved at provokere, have en indflydelse på seeren, eller simpelthen henvende sig direkte. Jeg kan ikke huske så meget fra i går. Det var alle de der shots, vi drak nede på den der klub. Jeg kan ikke tåle at drikke shots. Så går klammen bare ned. Han skulle op på arbejde 6:30 om morgenen. Så kan jeg huske, at vi var her på mit hotelværelse. Og så kan jeg ikke huske mere. I den interaktive fortællerform er vi modsat den observerende ikke en flue på væggen, men en del af filmen. Vi er tæt på selve processen bag filmen, og i denne film bliver der snakket direkte til kameraet. Instruktøren eller værten er altså ofte en del af filmen med en interaktiv henvendelsesform. Petra. Og Mien. Og jeg ved ikke, om det er fordi, at vi måske er lidt forkælet i Danmark. Vi har ikke haft, sådan, i hvert fald ikke folk på min alder, de store problemer og tjener vores egne penge og får betalt vores uddannelse, alle de her ting. Derfor er jeg taget til et sted, som har haft det helt anderledes. Altså, jeg er i Beograd i Serbien af alle de eksotiske steder, man kunne vælge. Historisk set har der været en masse modstand. De har rigtig svært ved at finde arbejde hernede, og så har de bare ikke lige så mange penge. Måske kan det ligesom føre til, at en date ikke er lige så forudsigelig og kedelig, som den er derhjemme. Lige nu, der går jeg bare lige ankommet. Har aldrig været her før, nu skal jeg bare ud og date. Men nogen måske lidt yngre med. Så vil denne version kunne ændre seernes holdning på et vist emne? Altså, det kunne den vel godt. Anna, prøv at høre det her. Troels Olesen, du kender godt ham, ikke? Ham der har lavet skær i deres skærebræt. Han sendte den her video ind, ikke? Hvor han snakker om dokumentarfilm, og den passer simpelthen så godt til det, vi har tænkt os lave. Prøv lige at se det her. For at få en dokumentar til at virke troværdigt, har vi også nogle faktakoder, som er utrolig vigtige. Her har vi nogle eksempler. Synlig kameramand og mikrofon. Kamerabevægelser og klipning kan også være bestemt af ydre forhold, blandt andet af vejret. Der kan også være svingende billedkvalitet og skiftende lysforhold og dårlig lyd. Den her 180 graders regel, den kan brydes, og det vil sige, at du kan få et indblik på 360 grader rundt. Der er også et eksplicit fortæller, det er sådan som jeg er, og så er der heller ikke nogen brug af intim lyd. Hold kæft, hvor har det været en god dag i dag, mand. Solen skinner, og fuglene kvidrer. Det har været fuldstændig fantastisk. Begge interviewers, de har bare været fantastiske. Christiane opdagede ikke, vi filmede hende. Og Troels, han var fuldstændig fantastisk. Altså, jeg tror, jeg bliver gode venner med dem. Jeg tror, at de to, de bliver venner i lang tid. Og det er jo skide godt at være venner med dem, fordi de simpelthen er så kendte. Jeg kan simpelthen, de er så kendte. Virker jeg lidt arrogant? Bare... Ej, det gør jeg ikke. Jeg er ikke arrogant. Jeg er ikke arrogant. Det er jeg ikke. Jeg er måske bare en anelse bedre end resten af Danmark.